Se, nu kommer den rundt. Se. Ja! Se da. Vasker vaskemaskinen fars tøj, så bliver det rent. Så kører den rundt igen. Kører den rundt, så kommer Se, den. se. Er det så fint? Jeg kan godt høre det. Nej, den er ikke Jeg slut ser ikke nu. slut nu. Den er ikke slut nu. Ja, den vasker, den er ikke slut nu. Bare lige lidt nu, en hel time inden den er slut. Nej, ikke slut nu. Nej, ikke nu. Den bliver bare ved og ved og ved. Når der ikke er flere tal deroppe, så er den slut. Hvad er tallet nu? Hvad er tal der, ja? 00, det er også et tal. Ja, det er. Det er ikke slut endnu. Det er slut nu, vel?